Hej og velkommen til min video, der er på. Velkommen, velkommen de herrer og damer. Se min egen hund, Balder, Balder. Så, hej, hej Balder. Balder, ja, hej, ja. Og så min, så har jeg fået tre bonsai-træer, to i soveværelsesvinduet og et i stuen. I kan lige se dem lidt nærmere. Bonsai-træ. Bonsai-træ. Vi skal have nogle flere træer og planter i efteråret. Det kan jeg godt lide. Og det er bare skide godt. Yes. Nå, men i dag er det mandag, så det er en god dag. Og jeg elsker min familie. Jeg elsker min familie. I love my family. I love my family all over the world. My family is the best. Min familie er det bedste, jeg har. Og så kan man også tage det, som man vælger det. Så kan man jo tage det, som man vælger det. Og jeg har været i motionscenter i dag. Jeg har cyklet 20 minutter. Det har været meget varmt i motionscenteret. Det har været meget varmt. Og jeg synes, jeg har været ensom. Jeg synes, jeg har været meget ensom. Hele sidste uge. I dag, der er jeg også ensom. Jeg savner og snakke lidt med det modsatte køn, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg savner lidt at snakke med det modsatte køn, men jeg ved, du er derude et eller andet sted, og nu følger jeg med i, hvad jeg laver. Og ja, så jeg spiser frokost i dag. Jeg spiser frokost med en 12-tiden. Nu er klokken snart her lidt. Og med min vin til start på, så skal jeg have mig en kop te. Og i weekenden, der drikker jeg en kop te med min nabo. Jeg kan godt lide at drikke te med min nabo. Om sommeren, der spiser jeg en is en gang imellem med min nabo. Og så om efteråret og vinteren, der drikker jeg te med min nabo. Jeg kan godt lide at drikke te med min nabo. Det vil jeg hellere, i stedet for at gå ud og drikke hjernen ud. Det giver ingen mening at drikke hjernen ud. Det er ikke noget til at bryde mig om. Jeg er meget spirituelt afslappet. Jeg mediterer, og jeg træner tai chi. Enten så kan man danse, eller man kan træne tai chi. Når man danser eller træner tai chi, så får man mere energi ind i kroppen. Man får mere spirituelt energi ind i kroppen. Og det er så dejligt afslappende. Jeg er 100% relaxed, fordi jeg er spirituelt. Ja. Yeah. Hvad skal jeg finde på mere? Jo, jeg skal have svensk pølseret i aften. Kartofler og pølser blandet sammen. Og så skal der også lidt sovs til, og så skal det røres rigtig godt rundt. Så det smager ligesom vores mors kødkrydder. Kartoflerne og pølserne, de skal røres rundt og blandes sammen. De skal blande sammen, kartoflerne og pølserne. Og i går der fik jeg bækse med. Men det er altså lidt kedeligt, når jeg synes, jeg er så ensom.
Jeg vil gerne snakke med det modsatte køn, men hele sidste uge, i virkeligheden, der har jeg ikke snakket med det modsatte køn. Jeg har ikke snakket med det modsatte køn i en hel uge. Jeg savner det. Men ellers så ses vi vel på internettet. Vi ses på internettet. Men jeg har heller ikke snakket med det modsatte køn på internettet i dag. Jeg tager hårdt på mig. Og ind og snakke med nogen. Jeg er helt ensom. Jeg vil gerne have besøg. Så kan vi få en kop te sammen, eller en kop kaffe, eller jeg kan give en sodavand eller noget. Men nu er det altså min familie, jeg snakker til. Det er ikke hvem som helst, der bare kan komme præsten ind. Men du er velkommen til at følge med i min videodagbøger. Og hvis ikke du gider at kigge på min videodagbøger, så kan du bare ignorere dem. Det er heller ikke alt, jeg gider at se på Facebook. Der er også nogle ting, jeg ignorerer på Facebook. Ja. Jeg elsker min familie. I love my family very much. Jeg elsker min familie meget højt. Ja. Gud bevare Danmark. Skal lige have en løbetur, Der er ikke så meget plads til at løbe herinde, men jeg prøver at løbe ned alligevel, fordi det har jeg altså lyst til. Ja, jeg vil gerne løbe. Du forstår, hvad jeg mener, når jeg siger, jeg vil gerne løbe. Jeg løber. Og så har jeg min dejlige hund her. Han er trofast. Min hund, han er trofast. Og han har fået frokost. Så det er ikke derfor, han slikker sig om munden. Ja, han vil gerne lege. Han er så socialiseret. Og han er så sød. Au, mine fingre. Hvad er det gør altså ondt. Ja, og jeg synes, mennesker, de skal behandle dyr med respekt. Og hvis ikke man kan behandle dyr med respekt, så må man få en bøde. Så hvis der nogen, der ser det, så burde de få en bøde. Jeg synes ikke, man skal mishandle dyr. Mishandle dyr, det er noget svineri. Ja. Jeg elsker min hund, og så har jeg også tre fugle. Jeg har tre kanariefugle. Og jeg elsker træer og planter. Jeg elsker skov og strand. Jeg elsker naturen. Jeg værdsætter naturen lige så meget, som jeg elsker mine dyr, og jeg elsker min familie. Og så, ja. Jeg elsker min familie. Overalt på jorden. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Husk det.
Og hvad så Peter? Hvad er der? Skal du ned? Ja. Tak fordi I så med på min visedammo. Det var skide dejligt, I så med. Kan I have en god mandag? Og håber I har haft en god weekend. Hej hej.